Hej og velkommen til vores Carport-projekt, hjemmeside videoaflevering. Vi vil starte ud med at vise, hvordan vi kan bestille en standard carport. Det kan vi gøre ved at klikke på en carport i vores slider her. Se produkt. Vi har noget dynamisk hjemmeside ved hjælp af JavaScript til at loade en masse information. Blandt andet kan man hoppe videre til en PDF ved en af vores link. Hver PDF er selvfølgelig direkte relateret til den carport, vi står på. Vi kan vælge antal, så mange vi vil. Vi kan lægge dem i kurven, og vi kan så videre her fra det overlay, der popper op, gå til vores kurv. Jeg vil sige, at vi kan også gå til vores kurv ved den knap heroppe. Når vi prøver at betale uden at være logget ind, vil vi få en redirection til login-siden, fordi vi skal være logget ind for at kunne bestille carporte, standard eller specialbygget. Her er vi så direkte på admin-siden, men det kommer vi tilbage til lige om et øjeblik, fordi jeg vil lige vise, hvad der sker, når vi prøver at betale for en carport. Vi går til betalingen. Vi skriver vores meget ægte informationer ind her, og vi har så fået betalingen. Når vi så ønsker at lave en specialbygget carport, kan vi så komme ind på vores kvikbyg-tab herinde. Tag med rejsning er desværre ikke fuldt implementeret endnu, men det flade tag virker for fulde gardiner. Så lad os tage en 600 x 780 med et plasttag og et redskabsrum på 360 x 420. Og vi bruger formularen til at udfylde vores navn og adresse, telefonnummer og e-mail. Og e-mail er vigtigt, fordi vi bruger e-mail til at se, om du allerede er en user i vores system. Hvis du er det, vil du så den her carport request, vi lige har lavet, blive tilknyttet den user i databasen. Hvis du er en ny user, vil der faktisk blive lavet en ny user til dig i databasen med et password på 1, 2, 3, 4 og e-mail som din user. Men nu hvor vi har lavet den her standard carport, har vi faktisk ikke fået nogen advarsel om, eller lykønskning om, at det virker på hjemmesiden, fordi at vi bliver faktisk direkte kontaktet i vores mail. Og der står selvfølgelig her, at vi ikke skal have en forespørgsel, og vi prøver hårdt ikke, at det skal ind i spambakken, men vi har brugt SendGrid som mail provider, for at kunne undgå Digitals lukning af port 587, 25 og 465. Så nu behandler vi SMTP-trafik på en alternativ port 2525, som vi bruger med SendGrid. Men nu hvor vi er her på admin-siden, har vi adgang til databasen igennem vores hjemmeside. Vi kan ændre priserne her på de forskellige produkter. Vi kan lige tage en demo her, 100, og så vil prisen være ændret til 100. Vi kan så gå ind og kigge på vores brugere, og vi kan gå ind og kigge på vores forespørgsler. Og hvis jeg ikke så meget fejl, ligger den her. Den er ikke påbegyndt, det er nummer 78. Hvis nu vi skal have et quick overlook, kan vi lige gå ind her og så se, hvordan vores redskabsrum kan være. Den sidste her kan godt drille lidt en gang imellem. Men den virker, vi kan gemme direkte fra vores JavaScript overlay. Her kan vi så videre gå ind på vores mere detaljerede hjemmeside om de enkelte forespørgsler. Her kan vi gå ind og hurtigt og rette mere dybt, hvad det er, vi skal have. Det skal være medskør selvfølgelig. Og vi har gjort klar til implementeringen af tag med rejsning, men vi har ikke gjort det endnu. Vi kan også godt ændre på vores spærr. Styklisten bliver genereret til sælgeren med en pris, hvor vi kan ændre prisen, hvis det skal være. Vi gør det ved brug af vores dækningsgrad, som er blevet sat automatisk til 39, fordi det er det, vi har set på videoen. Men vi kan ændre det til 50, hvis nu vi har lyst til det, og så ændrer prisen så markant meget. Herefter kan vi så gå ind i tegningen og se den SVG, der bliver baseret på vores dimensioner. Hvis vi har lyst til at komme i kontakt med vores user, kan vi sende en e-mail.
hvis alt ser godt ud, kan vi sende dem et tilbud direkte. Og når vi så sender et tilbud til vores kære kunde, vil der gå lidt tid, før de får en mail. Men mailen vil se noget ala det her ud. Du vil få et link, som du kan klikke dig ind på, og det er essentielt at være logget ind, før du trykker på linket. Her kan vi se, at vi var faktisk ikke logget ind med den rigtige user, fordi at det her er ikke den user, der er blevet bestilt, den e-mail, der er blevet brugt til at bestille selve carporten. Så derfor kan vi bruge min private mail og til at bestille carporten. Alle users får koden 1234. Og når vi så logger ind, så kan vi så gå tilbage til vores link og så klikke på den. Det her var så en, som vi lavede lige før, så hvis jeg ikke tager meget fejl, burde den korrekte forespørgsel have et ID på, hvad var det, 78. 78. Så hvis vi går ind og så lige snyder lidt her med magien, mens vi venter på mailen til at dukke op, ændrer vi endpointet til at have ID'et 78, og så kommer vi så ind på nummer 78. Det er vigtigt at sige, at vi kan kun komme ind på de endpoints, der har noget med vores carport request at gøre. Så vi skal være linket til den direkte som user. Men herfra så får vi vores stykliste, vi får en kort byggevejledning, og vi får en tegning af carporten. Da vi mente, at det var lidt mere Foghs ansvar at håndtere, hvordan de gerne vil præsentere viden, har vi bare lagt systemet op for dem, og er klar til at gøre de ændringer, de har behov for i sidste ende. Men ja, det var det fra gruppe ICE, eller gruppe F. Har I noget at sige, drenge? Det var det. Jo. Det er meget godt igennem. Det var det. Er der mulighed for, at du kan gå ind og prøve at teste den der, opret konto måske? Jeg ved ikke, om det er så relevant, men bare prøve for sjov. Jo, ja. Bare for at vise. Shay at Gray. Shay at Gray.dk. Og 1, 2, 3, 4. Så opretter vi os. Her bliver vores information så sat. Og så bliver vi så connected. Ja, jeg tror, at det var det fra hjemmesiden, ikke? Så går vi i databasen. PDF-filer. Ja, jeg tror, vi fik vist PDF-filerne. Det fik jeg, ja. Så ja. Tak for os. Ha' en dejlig dag.